og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen noget creative sammen med Bimse og Sagi. Og det var meningen, vi ville spille noget escape. Og vi fandt 4 maps eller sådan noget, og så prøvede vi dem, og ingen af dem var særlig gode. Så vi endte med at tage et, der var ude som sådan en featured map, men det var så ikke escape, det var sådan noget ice skate tingeling. Så det var faktisk meget sjovt. Det er ikke så svært, men det var meget grinerende. Det var bedre end noget andet, vi fandt. Eller vi fandt faktisk et, som tegnede, eller det virkede til, at det kunne være ret godt. Men det var på fransk. Og vi har sådan en app, men den virkede ikke ordentligt, og ja, så det blev det andet der. Men det var meget sjovt, så ja, enjoy. Lev. Jeg fik trykket med. Nej, jeg tror bare, det er den, der var klar. Nå, kan man trykke? Nej, hvordan? Push pressure plate. Jeg kommer og aktiverer. Aktiverer! Når vi skal search rundt for clues. Skal vi aktivere dem rigtigt? Det er sted. Vi prøver at finde en map, vi bruger bare. Ej, nej. Jeg bouncede ind på en bane. Nej. Kom ud, Bimse. Nej. Okay, vi står for 5, ikke? Det må romertal. Ja. Så det er nummer 5, man skal trykke på det sættet. Nå. Okay, shit, jeg er smart. Okay. Og hvad er så? Nå. Okay, jeg kommer ikke derhen. På dem? Okay, jeg siger. Er der ikke flere clues? Hvad har du fundet, Kønne? Der er et clue her. Nummer 2, det er det. Det ligner sådan æ. Når du trykker enter mic. Welcome back. Ja, enter mic my ass. Kan I ud af det? Okay. Det er næsten, hvad hedder han, Elon Musks barns navn. Okay, så spørgsmålstegn. Nå, så kan vi godt regne ud, kom her. Så er det settet, og så er det elo. Kæft, det er smart. Jeg er smart. Var det det? Congratulations and celebrations. Wow. Det var episk. Noget fucking op. Okay, lad os bare komme i gang med det, mand. Var der ikke der, man fik sådan en eller anden reward for det? Ingen reward, men der var sådan et eller andet sejl på mappet. Altså, der var sådan en, hvor der var sådan noget med stjerner, stjernetegn, så kom der sådan en secret stjerne. Ja, det var noget lort. Det vil vi glade for, det her, drenge. Ah, det var skuffende. Holy shit, en bog. Danse Monte Mysterix. Der var en gang. 5 Guardians Spartagant Lelotte Tachedi. 5 Guardians, der beskyttede en by. Protegere Les Clestiliu. Ja. Det betyder ja. Okay. Jeg leder efter byen. Okay. Du kan se byen. Og der er et map, der er et kryds på mappet. Det er det er skildpadder. Nå. Hvad så? Jeg tror, jeg har fundet en clue. Men det er bare lidt som om, at jeg ikke kan læse den. Nej. Det. den er på fransk. Kønne, det er et lorteskab, du har fundet. Ja, det går, vi skal prøve noget andet. Go. Der er autostart. Ind! Vi har masser af tid. Vi starter. Okay, jeg spawner bare op i luften, du. Men jeg er ude af mad. Nej. Send mig ind. Dommer. Der tror jeg muligt, at jeg får startet i en anden modulin. Har du valgt en 2-personer? Det stod der ikke nogen steder. Okay, det kan være usynlige ting. Vi skal finde en anden vej ind, dreng. Er der andre muligheder end de to? ja. Trust. Er der hul i? Nej. Men kan vi ikke også smadre og vente den? Wait a minute. I see this. Hvor? Jeg forstår ingenting. Hvor er du henne? Wait, what? Jeg er igennem. Nå, wow. Enemies detected. Disabled barrier. Kast den på dem. Det kan jeg ikke. Jeg vil ikke kaste noget igennem det. Kunne du er til ingen nytte. Jeg synes det, jeg prøver. Hvem så du er til ingen nytte? Nå, de spawner igen, de der rusty cans. Jeg har flere nu. Kristen! Kan man komme herop? Nå. Vent, Lenny. Holy shit, jeg er altså bare en... Det er smart. En mands her, altså. Der er en knap. Unlock door.
Oj, vi skal kæmpe tilbage. Kan man også. Husk det, det gør du bare. Der er kun én kanon, så... Fyr med dåser! Der er også der er cooldown, det er jer, drenge. Ja, de gør ikke så meget, når de rammer, så... Blow up enemy ships! 5, 4, 3... Jeg skulle først. Hvor fanden gør du det? Easy. Kæft og lort! Det var muligvis dårligere end det franske, selvom det ikke forstod. Oj, sådan. Okay, der er måske lidt mystery puzzle map over det her også. Det er... Det er en fang. Det er det, vi også sagde. Jeg var også en fang. Get fucked. Og wow. Jeg satte den. Der er noget, at de giver dig en fang, der giver også en fang. Det er fint, og jeg er fang, man. Nå, vent, jeg har også en fang. Du har en idé, men så... Nå, for fanden. Jamen, det lignede sgu da, du samlede det op nede fra ingenting af, altså. Du tekster. Nå, der er låst her. Vent, der er en nøgle, kan du sgu tage nøglen. Take key. Jeg har nøglen. Godt lavet. Og så skal vi op, og så skal vi tilbage igen, og så skal vi åbne døren. Oh shit, jeg er smart. Og så er, okay. Så er der en eller anden mannequin, der er ved at besøge en eller anden. Ja, det er ren... Stranger Things? Ja, det er Interpol. Er det lidt over det? Skal vi bage? Jeg har stadig den. Nej, jeg har ikke nøglen. Jeg synes, det er lidt creepy, de der. Jeg ved... for den. Hvad hedder det på dansk? Man, som selvsikker, ikke? Jo. Bimse! Det er jo passer jo slet... Jeg er enig med Bimse. Det passer jo slet i stemningen, det her. Det er for meget adventure map, det her. Jamen, det er det lidt. Go again! Går vi? Let's go. Wait. Wait. Bimse, kom lige herover. Wait. Vi gik fremad, så blev vi teleporteret herover. Hey, thanks so much for playing! Haha! Vi skal ikke være her, kunde. Nej, hvad? Hvorfor så er det henne? Jo, vi skulle være her. Vi kan have noget. Hvem fanden har brug for at kigge på regler? Ja. Okay, fair nok. Og hvis der vi ikke kan komme videre senere, så finder vi en... Hvis der kommer en eller anden kode af det, som vi skal kunne, fordi den er reddet i starten, så finder vi en video af nogen, der læser manualen. Men vi ude... når det er en labyrint. Ah, det er en labyrint. Har vi ikke spillet det her før? Ellers er det meget genkendeligt ud. Det... Næh. Det var billedet af der formning. Jeg er overbevist om, vi ved her før. Please use Rift in this square. Prøv lige at komme med dem, så tester vi lige. Virker det bekendt? Kunne vi skal vælge et hul? Ja, det virker altså lidt bekendt. Er vi ikke enige? Jo. Der er vi lige for Ice Light. Det er yes, hvor den hen? Hvor er det hen? Der skal vi remake, fordi det er en af de der, der var her til at starte med. Nå, remake'er vi. Første map i dag, woo! Ja, man kan se level 5 ret hurtigt. Default Ice Run, hvor svært kan det være? Ja, det burde nok ikke være det sværeste. Go, go, go! Nu skal vi så bare lige vente på, at vi kan få is også. Wait, det er en, hvor jeg skal få is, det bliver i dag. Snydt. Wow. Oh. Go, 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 go! Du fik det sgu alligevel. Nej. Godt lavet, Sange. Tak. Man kan ikke hoppe. Okay, der er en kill-counter på, vil jeg lige gøre jer opmærksom på. Okay. Det er som om, den ikke virker. Det er mine stykker. Go, go, go. Wait, ja, det er nogle spændende vending machine. Det her, nej! Der er ikke nogen items i vending machine. Men de er høje. Ja, de er meget høje. Det er sgu et tårn af en vending machine. Jeg har altid hadet is. Nej. Ja, hvor er vi her? Okay, men det lyder bare fremad, uden at være sådan respawn. Det er fedt. Kan ikke bare tage den i... Jamen, det er jeg nødt til. Jeg er ikke lige... Nej, det er det her. Tag den i stiv armbøn. Hop. Det er tydeligt. Syv det. Hvorfor kan du se det? Jeg tror, at trække det af. Og nu... 8 døde. Nå, det var det for tid. Jo. Vent, vi skal lige teste noget, kønne. Gør det ved mig. Okay, fint. Vi er Gucci. Godt map, det her. Okay, vi skal have et bud. Hvor mange døde kommer vi op på? Jeg kommer på 13, så er han i mål. 13? Ja. Altså på den her, eller nå, altså i det her level her. Nå, og 50 levels, så det er nok et gennemsnit på 10 pærer. 500.
Ah, men for... Har vi den som køling? Ja, gør det. Gør det. For helvede. Nej, lad være med at tage den som køling. Tag den ordentligt, fordi så svært er det heller ikke. Du skal bare... Bare sådan hoppe meget lige op i det. Åh, oh, den ja, ja. Der. Ja! Se, jeg stod rigtig med 13. Vent, hvordan... Nej! Åh, oh, nej! Der var nu ikke. Nej. Nej. Åh, oh, jeg kom med over. What? What? Det har fik ikke checkpointet, gør jeg. Man skal simpelthen, man skal bait traps med is på fødderne. Altså, det bliver rigtig godt. Man skal fandme fundet på det her. Go! Godt bait, det er fyldt. Tak. Åh, vent, jeg har ikke is på fødderne. Det har jeg nu. Vi går lige sådan her, Død. Hvordan baiter man? Holy shit, det er godt baitet, det der kønne. Det er faktisk lige præcis, at man skal gøre det. Nemlig. Den her, den bliver så lidt sværere. Nej, det er godt. Tak, godt baitet, tak. Men. Man kan sige, det var derfor Bimsen strømme op, det er fandme vende at se. Jeg kunne godt mærke det, der var halvt ude, tænkte jeg, okay, det her, det får jeg jo ikke lov til. Come on, nice trap. Sønd mig. Oh, gæld hop. Okay, det får mig overhovedet ikke forandring på. Kom så, Bimse. Okay, kønne, hvad er det? Hvad er det for nogle vinger, du har fået, siden du klarer det her? Hvor... Baited and outsmarted? Nej, så skal vi opad her. Ja, det er, når der er plads på begge sider, det er ikke nemt. Vi kommer her, kønne, så skal vi lige have lidt fart på. Så skal vi op ad den her. Der er no way. Du bare løber op. Der er en way. Åh nej. Jeg fik ikke is på. Jeg kommer lige op igen. Nej! Nej, jeg rammer en med dig. Og ned igen. Jeg har ramt tre andre tech for det. Okay, vi skal også lige være på forbindelse. Hej. Ja, og mig. Jeg mangler også lidt endnu. Og dig. Kun Bimse. Altid den sidste, vi venter på. Jeg synes, jeg lige vi... Åh, oh, det var ikke det, jeg ville. Det er ingen eller andet. Skulle det da være? Det er ikke det, jeg ville. Ja, nej, det er ikke det, jeg ville. Jeg har simpelthen ikke bedt om den. Jeg vil lige se, om der er hul i den der. Tester. Jeg tror, vi er good. Ah! To the next... ja, den må vi ikke bruge. Okay, vi skal... Her skal vi stå i kø en af gangen. For det er med impuls. Okay. Så I går lige derover. Hej, hej! Han er off! Yeet! Hej! Hej! Det er sjæve! Nej, men hvad tror vi? Bimse kommer igen før mig. Jeg får den her. Jeg tror på Bimse. Ja. Kom så, Bimse, du skal op ind, den flaske rammer. Ej, lad dem kan få det. Nej! I am flying! Åh nej, nu skal man til at dreje igen. Ej, det kan ikke lide. Wait, Bimse er foran takke. Det er simpelthen, det er så kritisk til med det hop her. Jeg glider du. Ja, ja. Ja. Så hvad skal man have? Er der en trap der? Ja, ingen idé. Jeg er ikke gået ind nu. Der er det hul i jorden. det er jo... Nej! De der one jumps, jeg kan ikke lide. Jeg er uvendt om, jeg... Kan vi få noget med noget fart på, tak? Fuck om Bimse igen, for han var næsten lige stille bag mig. Hvor er det nemt. Og dobbelt impuls med is på fødderne. Hvad er mig? Hvordan skal man... Nej, ikke, jeg vil ikke have en trap, Åh, kunne! Fuck. Og dig. Så er det mig. Hvad fanden gør man det her? Ja, fedt. Oh, fuck, der er en trap. Nej, der skal is på! Jeg har... Kønne gav mig en ekstra død. Så går du om bag køen. Ja, for mig er det der, der vil gå galt. Ja, jeg ved ikke, at det er sådan. Nej, nå, okay, hvis tur er det? Det er min tur nu. Det er det ikke. Nej, okay. Hvem vil se?
hvem der spiller for os. Hvem der? Hvor man skal hen, skal man bare, når man skal på bounce. Ja, nu skal jeg lige have is på først. Fucking ild. Brug to, Saki, det er jo her snud, det der. Er du klar? Jeg står hernede. Nå. Der bag. Du går på den forkerte vej, Bimse. Oh my. Den forkerte vej? Hvad? Du skal ramme bouncer, der på den anden. Oh my god. Okay, nu... Ja, nu skubber vi den her trap fire gange nu. Oh, jeg flyver. Oh my god. Yep. Jeg gav på to traps til sidst, Bimse, så du skal i den her impulse med op, eller så skal du ramme bouncer. Jeg får skubbet den der trap ned fire gange. Lige en videre, bare lige sådan ikke. Nej, der er jump fatigue. Det er ikke fedt. Gilt. Men Bimse, kan du komme over der? Har du impuls? Hvor er lige den ene på? Hvor er det mig? Yes! Åh, oh, heldigt, der var loft på. Det kan være, at vi skal kaste designs den anden væk. Wait. Jeg havde ikke gjort noget. Hvad fanden er der målmand på lige pludselig for? Nej, det var ikke af for blot. Put op, put op, put op. Ah, jeg kommer lige tilbage engang. Wait. Okay, det var for tidligt. Tak, hvis vi stoppede spillet lige nu og lagde vores døde sammen, så havde vi lige så mange døde som Bims. Ja, det synes jeg bare er fedt. Hey. Holy shit, man har fart på her. Okay, jeg er en af, hvor jeg er på vejen af. Jo, herinde. Hej. Hej. Hej igen. Okay, land herop. Og så skal man hoppe til sidst. Ja. Ah! We go again. First try. Det er så du har tabt den plads. To gange i træk. Tre gange i træk. Okay, det er også nu 10 år. What? Så er den kønne kan lige... Kan du stoppe med det der i? 7... Jeg kønner på noget af det perfekte line-up. Jeg har fucket! Nu prøver vi at bevæge mig lidt. Jeg kan ikke dø! Jeg er stedet... Ja, det er lige meget. Okay, det der trap, den har bare klister på, du. Åbenbart. Og 10! Jeg ved ikke, hvad sker. Okay, nu kaster vi ind i væggen. Jeg står på en trap, der er ikke... Ej, så virker den ikke. Det er trappen, der gør det, eller hvad? Nej! Well, okay, nej, cool. Nej. Well. Vi går igen. Nej! Nej! Okay, hvordan fanden fik jeg 10 træk lige, hva'? Tag der mig ind. Og nu glider jeg. Shit! Okay, og så går det bare ned ad bakke. Hey, yup! Hej! Hej, Bimse! Hvad så, mate? Yeah! Vi skal krydse den trap. Nej. Men jeg troede, jeg blev... Det var kønnet at bede den trap, ikke også? Nej. Kønnet, hvorfor gør du sådan noget ved den? Ja, det er jo undskyld. Okay, du er alt for... Nej, det er for... Det var ret sent, den respawn. Der er en trap derinde. Hvor? Prank. Nej. 50. For fanden. Det ligner rent noget for Bimse, det her. Nej. Jeg ved ikke om jeg skal gemme den her, mon. Prøv lige. Gemme den. Nej. Ikke vist godt, fair nok. Men jeg vil lige... Jamen, det er fordi, jeg kommer til at ramme hinanden og fuck hinanden op, hvis vi står og venter sammen. Prøv at høre. Ikke sådan der, hold. Men du stod, du også Bimse. Ja. Okay. Jeg tror, man skal gemme den. Nope. No, jeg kom forbi de første traps nu. Jeg er på dækkene nu. Jeg har været på dækkene, men jeg kan ikke ramme nummer 2. Use your trill grenade here. Trill grenade here. Okay. Fint. Altså, du skal bare hen, men lige så stopper effekten lidt. Ja, boy. Jeg tror, Bimse han dør nu. Fordi effekten stopper lige lidt. Effekten er jo ikke langt nok! Det er det. Hvorfor den ikke det? Ja, det ved jeg ikke.
Ej, det er tavligt, den også gør det. Jeg tror bare, man skal bait dem alle sammen. Ja, yeah, skal man måske. Så må vi jo gøre det. Okay, jeg er ved Rift nu. Jeg ved ikke om... Skal jeg gå ind i Rift, eller skal jeg vente her? Skal ikke fuck os. Jamen, det er lidt det. Jeg står mellem to traps nu, så satte jeg lige på, at det... Ja. Baitede du dem alle sammen, eller tog du den der tingling i halvvejs? Ja, jeg prøver. Baitede dem alle sammen. Det gør jeg ikke. Send mig! Oh. Eller jeg kunne ikke gøre en rift. Nej, men jeg tror også, jeg tror det er mig, der fucker dig op. Kast den der op. Nej. Jo, jeg er ikke trykket på vejen. Nej! Lad dig GG, står der noget fedt. Follow me on YouTube. Og use code OTTERMAPS. Og så er der en rift. Men jeg tænker, jeg venter på jer til at tage rift. Ja, det er nok en god idé. Så der er simpelthen der double rifts, altså hvad nu er det for noget? Jeg er absolut lige i. Nice! Ej! Send os! No! Jeg er ikke flere, jeg var roligt. At det skulle gå hen og være det bedste, hvad vi har spillet i dag, det er jeg alligevel overrasket. Hvem så han... Nå, der er dem, vi har tjekket døde. Det var vist mig, der vandt. Ej, jeg ved, jeg havde 41, og Sarki havde 44. Bims han havde noget 70 eller 80 eller... Nå, okay, undskyld. Vinder! Okay, Bims han vandt. Godt lavet, Bimse.